Nå, Thomas. Så går turen videre i kongeriget Danmark. Ja, og det er jo sjovt, du siger kongeriget Danmark, fordi det er jo et kongerige. Ja. Og kongerige, det er vi jo fordi, at vi er tre riger slået sammen. Ja, altså vi er jo Færøerne, ja. Grønland, ja. Og Danmark. Ja. Og faktisk så har jeg regnet lidt på det, ikke? Mm-hmm. Det samlede kvadratareal mæssigt, der hedder det altså 2,2 millioner kvadratkilometer. Ja. Og faktisk så er Danmark, kongeriget Danmark, er verdens største kongerige. Hvis du lægger alle de landene sammen. Jamen det er jo fordi verdens største lande har jo ikke nogen konge. Nej, nej, det er rigtigt. De har præsidenter og alt muligt andet, diktator. Ja. Vi har et kongerige. Vi er verdens største kongerige. Er det ikke vildt? Jo, det er ret vildt. Det synes jeg også. Ligesom United Kingdom. Ja. Eller Magic Kingdom. Nej. Og Thomas, vi skal jo op til Limfjorden. Ja. Det er Nordjylland. Det skal vi. Vi skal op til et meget, meget smukt hotel, der hedder Tambehus Kro. Og derfra, der har man altså den smukkeste panoramaudsigt ud over Limfjorden. Ja. Og ved du, hvorfor det hedder Limfjorden? Nej, altså, jeg ved jo, at lim, det betyder lim. Og klisterkanalen kalder man det på norsk, klisterkanalen. Det er rigtigt. Og det betyder klister, det er også lim. Men det er faktisk ikke helt forkert, og det er det, der er så mærkeligt. Ja. Fordi i gamle dage, der kaldte man kalk for lim, og man tog kalk op af fjorden. Ja. Så det er faktisk kalkfjorden. Ja. Og kalk, jamen, det brugte man jo til at male sine huse med. Ja, og man sagde også det udtryk, den skal du vist lige have kalket. Skal du ikke? Sagde man det? Tambehus Kro blev grundlagt i 1842. Det er rigtigt, og selve landsbyen Tambehuse, den er faktisk endnu ældre. Og ved du, hvor navnet kommer fra? Nej. Så skal jeg fortælle en lille sjov historie. Der var engang en fyr, der hed Christen, og han var trommeslager i militæret. Altså det, der hedder tambur. Major. Ja. Og da han kom dertil, der blev han af de lokale fiskere, og hvad der nu var dengang, landmænd. Jamen, de kaldte ham jo selvfølgelig for Christen Tambur. Fordi han var jo trommeslager i tamburkorpset. Det er klart. Så, og Christen der, han er jo en driftig mand, ikke? Og har lidt penge fra militæret, så han bygger et hus. Og det hus, det er grundstenen i landsbyen Tambehuse, altså grundlagt af Christen Tambur. Er det ikke en sjov historie? Det er en sjov historie. Det er i hvert fald en underlig historie. Og i dag, der drives kroen af Christina og Carsten, som er som jo er nogle dejlige mennesker. Goddag. Hej. Velkommen til Tambehuse. Tak. Tak. Jeg hedder Thomas. Christina. Jeg hedder Jonas. Christina. Tambehus Kro og Badehotel. Yes. Christina, hun tager godt imod os i receptionen, og hun anbefaler faktisk, at vi starter dagen med en hyggelig tur til Struer. Ja, hun anbefaler os faktisk at gå i kurbad, og jeg tænker sådan lidt, det er der noget mærkeligt noget, men det, hun synes, vi skulle tage turen til Struer. Og der er jo ikke særlig langt heller. Nej. Og det kunne godt være, at vi var lidt svedige efter sådan en biltur. Så, ja, lige præcis. Det er en god idé. Vi tog lige en tur i Kurbad i Struer. Og så er det jo, vi lige skal over en lille bro, Oddesundbroen. Ja. Og det er jo sjovt, fordi vi har jo tidligere i et tidligere program set en odder. Der var derovre, var den sgu. Den kan, uden pis. Og nu er vi så kommet til Oddesundbroen. Ja, fordi den er jo opkaldt efter en odder. Det tænker jeg. Oddesundbroen forbinder Thyholm med Struer. Broen blev åbnet af kong Christian den 10. i 1938. På broen kører der både tog og biler. Den er 472 meter lang, og den er faktisk bemandet døgnet rundt. Så klappen kan åbnes for gennemsejlende skibe. Vi er ankommet til Struer, og vi skal jo have en god omgang wellness. Vi skal i Limfjordens kurbad, og det glæder mig til. Det gør jeg også. Altså, jeg kunne godt bruge en hel dag i Kurbad Limfjorden. Ja, det kunne jeg også, men altså, det kan vi ikke. Vi skal videre jo. Ja. Fordi hvis jeg nu siger Struer,
Hvad tænker du så på? Jamen, så tænker jeg på mange ting, men noget, jeg tænker rigtig meget på, det er faktisk BAO. Ja, BAO er jo simpelthen grundlagt i Struer, og er vel måske efter Lego et af de allermest berømte brands, vi har i Danmark. Og det er med rette. Ja. Det forstår man virkelig godt. Mm. Og der er jo faktisk et sted, vi kan besøge. Der er jo, et museum, BAO-museet, men der er også et andet sted. Ja. Og det er Brimdal. Hej, Thomas. Morten, velkommen til. Tak. Jonas. Morten. Hej. Tak fordi du måtte komme på besøg. Altid velkommen. Brimdal Radio TV, som har eksisteret siden 1978, så i 40 år har de simpelthen sprøjtet stereoanlæg, fjernsyn og alverdens ting ud af døren. Prøv lige at tjekke en gang. Det er fra 70'erne. Ja. Det er fantastisk design. Men ved du, hvad den sjoveste historie om BAO er? Nej, jeg ved ikke, om den er sjov. Men altså, jeg ved ikke, om du tænker på... Den er anderledes, yeah. Og der er ikke mange, der kender den, tror jeg. Nej, nå, det ved jeg ikke. Den vil jeg meget gerne høre. Ja, det er, at efter krigen, 2. verdenskrig, der går det ret dårligt for Bang & Olufsen. Ja, deres fabrik blev bombet faktisk i 2. verdenskrig. Ja, og folk har jo ikke nogen penge. Altså, der er afmatning. Danmark er på røven. Mm. Så man skal ligesom finde nogle produkter, hvor man tænker, det her råd, det har folk alligevel råd til at købe. Ja. Så i 10 år efter 2. verdenskrig, ja, der overlever fabrikken på at lave barbermaskiner. Fra 45 til 55, og det er også den simple årsag, at det er et nemt produkt at fremstille. Der er ikke så mange dele i barbermaskinen, som der er i andre ting. Og så er det jo et produkt, som alle mennesker har råd til og har brug for. Mm. Ikke alle mennesker, men alle mænd i hvert fald, ja. har brug for en barbermaskine på det tidspunkt. Og jeg kunne da godt tænke mig i dag at få en Bang & Olufsen barbermaskine. Men de producerer dem ikke mere? Nej, men det synes jeg faktisk er ærgerligt. Og hermed en opfordring til Struer og BAO. Se nu at få gang i de der barbermaskiner igen. Tag den op igen. Tag klassikeren op. Ja, simpelthen. Gør det, I er gode til. Barbermaskiner. Så er vi tilbage på Thyholm, og nu skal vi altså med Carsten ud i naturen. Ja, vi skal ud og finde lokale råvarer, og det er jo igen noget af det, der er ret fedt ved at rejse rundt og besøge de her kroer. Der er nogen, der går rigtig meget op i at bruge local produce, og det gør de altså her. Ja. Og vi skal først ud og besøge Semina, ja. som man kan sige, hun er jo agriculture, hun er økologisk landbrugskvinde. Og hun er fast leverandør til kroen. Altså alle Carstens grøntsager osv., det får han jo fra hende. Hvad har du til os i dag? Hvad siger du? Hvad har du til os? Blå kartofle, almindelig kartofle, rød kartofle, tomat, agurk, piba. Piba? Piba. Tobak eller hvad? Piba. Det er den grønne. Piba? Jeg hedder Jonas. Jeg hedder Jonas. Jeg kan ikke sige orden. Den grønne. Hun kan skaffe grøntsager, du kan skaffe gulerødder, du vil have gulerødder, kartofler, tomater. Jeg kan hele tiden skaffe, hvad du vil have. Så skal du have det, så Semina skaffer det. Hun er meget sød, og nu snakker jeg jo sådan lidt med accent, og det er fordi, at Semina, hun ikke kommer fra Danmark. Ja. Det er måske Rumænien. Men hun er fra Rumænien, men hun har faktisk gjort det så ufatteligt godt, at hun i hendes drivhus har over 20 slags forskellige tomater. Og hun synes, det er ufatteligt spændende. Altså, hun er meget tæt på naturen, kan man mærke. Det var hyggeligt at opleve hende, fordi hun var meget hjertevarm og gik super meget op i de der tomater. Og det, der var fedt, det var, at hun tog det ikke. Altså, hvis man tager det højtidligt, det lyder forkert, men hun var bare det der med, at hun smagte meget på tingene, og hun havde så mange forskellige sorter. Altså, og hun eksperimenterede med det, fordi hun synes det var sjovt. Det var ret skægt at opleve. Jamen, jeg var vild med Semina. Det var også. Ja, tak for besøget. Vi glæder os til at smage dine grøntsager. Ja, i aften skal vi hjælpe kokken Carsten med at lave mad. Og nu har vi været ude hos Semina og hente en masse grøntsager. Nu skal vi altså også have noget kød på bordet, men det er ikke helt almindeligt kød, vi skal hente. Vi skal nemlig hente hummer nede på Jegindø Havn. Og med bilen fyldt med dejlige, friske ingredienser, der kører vi hjem af, fordi vi skal jo snart i køkkenet. Ja. Men udenfor? Udenfor. Ved siden af Limfjorden, der skal vi simpelthen stå og konkurrere under åben himmel. Var det hyggeligt? Jamen, det er da ret lykkeligt.
Og tak for en dejlig dag indtil videre. Jamen selv tak. Det har været rigtig godt. Det er jo sjovt. Jamen det er sjovt. Ja. Fordi at for en gang skyld, så ved vi jo lige præcis, hvor det hele det kommer fra. Ja, bortset fra brødene. Brødene er meget lækre. De kommer ind fra min ovn, ja. Dem har jeg så bagt. I har ikke hentet mel? Nej, men det er faktisk ude for en herregård, der ligger herude ved Holstebro, der hedder Ausumgård. Så det er faktisk lidt lokalt. 30 km fra, der er mel også lavet. Det er meget, meget fedt. Ja. Du kan ikke... Og det er jo ikke engang, når vi aftalt. Nej, men det er det faktisk. Det er fedt. Du og ikke... isterningerne? Jamen, dem har vi hentet op fra Grønland, ikke? Jo, ja, så det er også lidt det. Og champagne, den er fra champagne, så det, ja, ja, ja. Ja, det skal den jo være. Ja. Skal vi sætte den fri, vi har jo håber nok. Ja. Så kunne vi godt være sådan nogle dyre velfærdsdrenge, som sagde, den der, den skal overleve. Den overlever, det er der ingen tvivl om. Gør den det? Ja, det gør den. Man var spejder, og man levede sådan her hver dag som spejder, så ville jeg melde mig ind i den danske spejder. Ja, det tror jeg bare ikke, spejder gør. Du tror alligevel ikke, de topper den så meget, som vi gør her? Nej. Kan vi lige skåle? Ja, tak. Mm. I champagne selvfølgelig. Ja, skal vi ikke det. Vi har en stor flaske. Skål. Skål. Jamen Thomas, så er der ikke så meget andet end at sige tusind tak for den her gang. Det har været super dejligt at sidde og spise mad under åben himmel og drikke bobler. Dejlig champagne, dejlig mad. Men nu går turen videre. Ja, hvor? Nu skal vi nemlig til Hurup Thy. Og der står den altså på øl og en smuk nationalpark. Og så skal vi også lige have en iskold dukkert. Det lyder fantastisk. Hotel Tinggaard, here we come. Vi er på vej til Hurup, som ligger lige mellem Struer og Thisted. Ja, vi skal jo faktisk besøge et gammelt missionshotel, som hedder Tinggaard. Ja. Og i gamle dage, der var Hurup i rigtig, rigtig gammel. Der var det jo sådan en lille nordjysk flække, bestående af bondehuse og marker og ingenting. Men i 1882, der kommer simpelthen til at blive en stationsby, som hedder Hurup, hvor Tinggaard Hotel ligger lige opad. Og der bliver det så en rigtig stationsby, kan man sige. Og dengang var det jo et hotel og restaurant, mm-hmm. hvor de her tilrejsende, dem der kom med toget, de kunne gå over og spise og overnatte. Og så var det faktisk et missionshotel. Det var det, det var. Men det har de gudskelov lavet om på i dag. Ja, så nu må man godt indtage alkohol og sådan nogle ting. Det måtte man ikke dengang. Der var det meget skrapt. Ja. Indre missions. De var meget striks. Ja, det er det ikke mere. Jonas, ved du godt, at der er rigtig mange kendte personligheder, der kommer fra Hurup? Nej. Altså, jeg kan nævne for eksempel Lars Larsen. Ja. Og så kan jeg nævne forsangeren i Candice, Johnny. Han kommer også fra Hurup. Nå ja, og så er der jo også Johnnys far, Bjørn. Okay. Goddag. Goddag. Hej, Thomas. Michael, velkommen til Hurup. Tak. Tak. Jamen, jeg har et værelse. Det kan du godt. Ja. Og sådan går mere ophold med lidt spa og lidt lækkert at spise. Jeg kan godt sige, at vi har glædet os rigtig meget til det spa der. Ja. Og Jonas sagde bare i bilen, at der var ikke noget mere vildt, end at have lyst til at sidde i det der vildmarksspa. Jamen ved du hvad, den er tændt og det hele. Så, er det rigtigt? Ja, den er klar her i eftermiddag. Ja, det ville altså være dejligt. Ja, krofatter Michael, han mener jo faktisk, at vi trænger til at blive shined lidt op, som han siger. Altså, vi skal i wellness igen. Og det er heller ikke noget imod. Altså, så, det kan man ikke blive træt af. Nej, det kan man ikke. Så vi tager en tur i Sydthy, spa. Og wellnesscenter, og der er jo det hele. Det er jo en minipark. Det er jo mini-Disneyland. Fyldt med sauna og vildmarksbad og tipi, svedetipi. En svedetipi. Man kan komme ind og svede i den. Og så har de også en lille pond, en fiske. Pond med rigtig flotte karibuki. Er det det hedder, de der store guldfisk?
noget, måske, der ligner det. Der er i hvert fald mange guldfisk. Kæmpestore. Og når man sidder inde i saunaen, så kan man simpelthen kigge ned igennem gulvet, hvor der er glas, og så kan man simpelthen sidde og kigge på de her kæmpe japanske karper. Hvordan er det, den virker? Jamen, det er en brændepejs, ja, og så skal den simpelthen stå i... Jeg tror, den kan stå i 3-4 timer eller sådan noget, ja, for at det virkelig bliver varmt vandet. Man burde lige gå ned i det kolde vand derovre, faktisk. Hvorhen var det? Der er sådan en koldbad derovre. Den der træbalje? Ja, der er sådan en træbalje deroppe, hvis du virkelig skal have... Man burde jo gå ned i den, og så gå herover. Høj for satan! Kold? Høj for satan! Høj for satan! Kæft, det kom! Det er kølet. Nå, Thomas, du har jo altid bladret dig med, at du har været i sådan nogle store nationalparker i Afrika og uha med giraffer og zebra og alt sådan noget. Mm-hmm. Men altså, det er jo faktisk sådan, at der også er noget her i Nordjylland. Der er jo det, der hedder Nationalpark Thy. Som er en kæmpe nationalpark. 24.000 hektar. Og den går altså helt fra Agger Tange og så hele vejen op til Hanstholm i nord. Og det er en smuk, smuk, fantastisk nationalpark. Og den er kun 10 år gammel. Ja, det er et fredet naturområde. Men altså, det er Danmarks super, største nationalpark. Super flot. Men man skal nok ikke regne med at se gazeller og løver. Nej, det skal man ikke. Det kommer der ikke til at ske. Men der kan være meget rigt fugleliv. Jamen, nu står vi på den sydligste del af nationalparken, altså helt ude på Agger Tange. Ja. Ja. Og hvis man går lidt længere ud, så er færgen til Thyborøn. Ja. Og det er ligesom indgangen fra syd til Nationalpark Thy. Og så går den jo, du sagde 60 km, altså så går den simpelthen her, og så 60 km nordpå. Helt op forbi Hanstholm, ja. Og forbi Hanstholm. Ja, det er kæmpestort. Så Cold Hawaii og hele det surferparadis, det er også en del af naturparken. Ja, det er det. Ja. Det er det. Altså oven på sådan en naturoplevelse, der synes jeg faktisk, man går hen og bliver lidt tør i halsen. Så lad os da tage det Thisted. Ja, fordi hvad er det, der ligger i Thisted, Thomas? Der ligger Thisted Bryghus. Ja, og du kan jo ikke tisse fra... Lad os komme afsted til Bryghuset. Thisted. Thisted Bryghus er jo kendt fra rigtig mange forskellige øl, men den mest kendte øl, de laver, det er nok den, der hedder Øko Thy, som var Danmarks første økologiske øl, og den blev faktisk brygget helt tilbage i 1983. Jeg hedder Jonas. Jeg hedder Margrethe. Og tak fordi du kom, Thomas. Ja, Margrethe. Vi glæder os rigtig meget til at høre, hvad du har fundet på til aften. Hvad skal vi have spist? Jamen, vi har lavet en lille 5-retsmenu her. Har I det? Ja. Det er det, I kalder en gourmet-menu, eller hvad? Det er det, I kalder også gourmet-menu. Så hvis man tager sådan et gourmet-ophold, så er det det, man oplever? Det er det, man oplever, ja. Jeg kan jo godt slå over i at tale sådan en lille smule jysk, altså, fordi jeg er faktisk kommet rigtig meget op. Så du kan de der jyske høtter? Ja, men det kan, altså det er jo svært, men, og I kan helt sikkert høre det, men hvis jeg taler sådan derhjemme, så tror folk, at jeg er jyde. Så vil folk sige, hvor kommer du fra? Altså, jeg kommer fra Østerbro, altså i København. Men det kan jeg godt høre, du gør. Ja, fedt. Nå, men vi ses. Ha' det godt. Jamen, så er der jo ikke så meget andet end at sige tak til Hurup og omegn, og ikke mindst Hotel Tinggaard. Jeg synes faktisk, det har været rigtig hyggeligt at være her. Det er jo sådan en gammel stationsby, og jeg synes faktisk, at man sådan kommer lidt i matador-stemning. Og jeg ved ikke, om det er hotellet, eller,
Eller det er ligesom af gaderne og stationer og sådan noget? Nej, men der er også lidt tjenerbold over dig, synes jeg, så det passer fint. Nå, tak. Nå, tak skal de have. Og jeg synes faktisk også, der er lidt herr Schwan over dig, okay. Willum. Og han er pisseirriterende, for at sige det. Mildt altså. Ja, men vi skal i hvert fald videre på vores Danmarksturné, og vi skal hele vejen op til Aalbæk i Vendsyssel. Gammel Aalbæk Kro. Here we come. Jeg skal besøge Ulla og køkkenchefen Christian på Aalbæk Gammel Kro. Ja, og Aalbæk Gammel Kro, det er en rigtig gammel kro. Den er så gammel, at både Holger Drachmann og H.C. Andersen, de faktisk har trådt deres barnesko, siger man. Det tror jeg ikke, de har. Nej, man kan heller ikke sige frekventeret, har man lyst til at sige, men ja. det er ikke sikkert. Og det er sådan, måske har H.C. Andersen været, det siger vi, ja. Han har, og det har vi allerede... Nej, men jeg er ret sikker på, at H.C. har været der mange gange, og jeg mener faktisk, han skriver både pigen med svovlstikkerne og den der historie med svanen der, dem skriver han altså på Gammel Aalbæk Kro. Ja. Det mener jeg, at jeg har hørt. Det mener jeg også, jeg har hørt. Ja. Og Holger Drachmann har også stået og malet nogle billeder ude i haven. Mm-hmm. Måske skrevet Midsommervisen på et af værelser. Det har vi også hørt. Men Aalbæk er jo nok mest kendt for, hvad den by, man passerer, når man kører fra Frederikshavn og op til Skagen, Danmarks nordligste punkt. Så vi er jo altså ret meget nordpå i Danmark. Ja, vi har faktisk aldrig været mere nordpå end på nuværende tidspunkt. Altså jo, med mindre vi tog til Grønland, men der har vi jo ikke været i Willum & Schmidt-programmet. Endnu. Jeg har hørt, at gamle mænd og børn, de vil jo gerne ringe på de her klokker, og jeg er jo lidt en blanding. Ja. Altså, jeg er jo stadigvæk lidt dreng, men jeg er også ved at... Sådan. Hvem ringer på min klokke? Det var Thomas. Det var mig. Jeg var hurtigere end Jonas. Han er også lidt ældre end mig. Ja, det er han sikkert. Hej. Thomas. Ulla. Hej. Jonas. Hej. Ulla. Hej. Velkommen til. Tak. Hvad kan vi gøre for jer? Jeg skal lige høre, hvordan udtaler du navnet? Mit efternavn? Nej. Eller Aalbæk? Aalbæk. Du siger jo Aalbæk. Aalbæk. Ja, ja, fordi I ved jo godt, at der er jo nogen, der siger Aalbæk. Ja. Men siger I også Aalborg? Vi bruger en del af vores tid på at snakke med folk om det der. Man siger jo Aalborg. Ja. Så det er Aalbæk. Trykket ligger jo. Ja. Aalborg, Aalbæk. Aalbæk Gammel Kro. Ja. Jonas, jeg tænkte på, vil du med ud bag kroen og ryge? Tak for tilbuddet, men jeg ryger faktisk ikke så meget. Jeg ryger nogle gange under festlige lag og sådan noget. Nej, jeg taler ikke om, altså jeg taler om at ryge fisk, altså ryge en stor laks. Nå, for kæft. Jamen det vil jeg meget gerne. Fordi det tager faktisk 16 timer at ryge en laks, så hvis vi kommer i gang nu, så kan vi måske nå at få noget laks, inden vi smutter i morgen. Det lyder perfekt. Så i morgen tidlig, så er de klar. Så kan vi tage dem ud over. Ja. De der 16 timer, det tager, kan vi ikke bruge dem på at tage rundt og se nogle ting? Jo, lad os da gøre det. Skal vi ikke gøre det? Jo. Så er vi i... Altså, jeg ville jo nok have sagt Aalbæk. Men det hedder Aalbæk? Det hedder Aalbæk. Aalbæk Havn? Ja. Og det er en lystbådehavn? Lystbåd og fiskerihavn. Og så er der også strande. Det kan det hele. Der er stranden på begge sider. Stranden på begge sider. Og den strand, kan man sige, som er på den side, på nordsiden, ja, den går jo hele vejen op til Skagen. Okay. Så der er... Det er et virkelig langt strandstykke. Jeg tror, det er 20 km eller sådan noget. 20 km strand. Ja. Og det er en dejlig strand. Aalbæk Havn og strand ligger faktisk kun 400 meter fra hotellet. Det er rigtigt. Og hvis man godt kan lide at spille golf, så er det så fedt, at ikke så langt derfra, der ligger Hvide Klit, som er Danmarks nordligste golfbane, og det ligger altså et område med træer og med lyng, og det er en rigtig dejlig, men også meget svær bane. Ja, det er sådan en plantagebane, ikke? Fuldstændig. Hvad spiller man i? Sand, eller hvordan? Det er det også, men det er bare ude i den smukkeste nordjyske natur, og jeg kan varmt anbefale, jeg har spillet den mange gange. Thomas, hvad er dit forhold til Skagen egentlig? Jamen, jeg har faktisk kommet meget i Skagen og har været der meget om sommeren og har festet og badet i havet og altså nydt museerne og naturen og bare, jamen, jeg er stor fan af Skagen faktisk.
Har du mødt nogle af de der skagenmalere? Nej, Jonas, det har jeg ikke, fordi de døde for godt og vel 100 år siden, mange af dem, så det har jeg ikke. Nå, men det er da dejligt, du spørger. Ja, de var dygtige i hvert fald, har jeg hørt og set. Skagenmalerne, det er i hvert fald kendt. Ja. De er kendte malere. Og så er det jo også stedet, hvor de to have, de mødes. Det er rigtigt. Og hvad er det for to have, Thomas? Jamen, det er jo så Skagerrak og Kattegat, eller Kattegat og Skagerrak, alt efter, hvordan man kigger på kogen. Ja, fordi, jo, og hvis du står og kigger den vej, så er det altså til venstre, til venstre, til højre ja, ligger. Altså, man kan sige, det der er interessant, det er, at bølgerne jo slår ind i hinanden ja, ja. Og laver den der klassiske to have, der mødes. Ja, fuldstændig lidt, ligesom, hvis du smukt. Blander. Hvis du tager et glas og hælder ja, æblejuice og appelsinjuice, så vil og så ligger Betty Nansens hus jo også lige midt på ja. Stranden i Skagen, så det er et dejligt sted. Hej Christian. Hallo Asa. Velkommen tilbage. Tak skal du have. Vi ville jo lige høre lidt om aftens menu, som du har gået og kreeret her i løbet af dagen. Ja, men I skal have en fireretters menu i aften, og så tænker jeg lidt i forhold til, at vi tror faktisk, at H.C. Andersen har været forbi, inden ja. Han rejste til Brøndums og skulle mødes med nogle af de andre deroppe. De andre kunstnere? Ja, der går rygter, og der er også nogen, der har skrevet en lille historie om, at han skulle have været at spise, så jeg tænker, at I skal næsten skulle have det samme som ham, og det er rigtig så. Fiskesuppe. Fiskesuppe? Ja, til forret. Det fik H.C. Andersen for hvad, 150 år siden? Noget af den stil. Det vil jeg ikke lægge hovedet på blokken. Det er altså også det fint, du siger, at man tror det, men det er godt at tro på. Altså, det er ja. En god historie. Ja, men altså det er... Men han har overnattet her, ikke? Det er vi ret overbevist om. Der har jo altid været, hvad hedder det... Jeg kan ikke huske, i 1800 eller et eller andet, der blev det bevilget... alkohol, at man må sælge alkohol her, ja. Og man fik en kongelig bevilling til, at man kunne gøre det. Ja. Og så blev det så gæstgiver hvor. Og så har der været værelser her ovenpå hele tiden. Så vi satser på, at han har sovet her også, at han ja. Har spist så godt, og han har drukket så godt. At, og vi ved jo, at han kom på Skagen ofte, hvor alle hans kunstnervenner fra København jo også var. Ja, lige præcis. Og også alle malerne, som boede i Skagen. Ja, han kom der jo ofte. Ja. Jeg er helt sikker på, at han har sovet her mange gange og spist på. I de her rum mange gange. Ja. Det er vi sikre på, han har. Ja. Og fiskesuppen, den er jo god nok. Den kan man sikkert datere tilbage til grøn hvidkål. Så den har ja. Eksisteret i hundredvis år. Den er, ja. Og så skal I have noget kammusling bagefter. Og så skal I have spoleben af grisen. Altså skanken af grisen. Skanken? Ja. Svineskank? Ja. Og så skal I have, hvad hedder det, solbærcreme og hvid chokolademus og knas til dessert. Det lyder dejligt. Det er jo helt fantastisk. Ja, det er dejligt. Ja. Det lyder godt. Nå, Thomas, det er jo næsten sørgeligt. Vi skal til at vende snuden hjem af. Ja. Men vi skal jo faktisk ud og smage på Christians røget fisk, før vi skal hjem. Det skal vi. Og det bliver vores sidste måltid på denne her tur. Det gør det. Som jo altså har bragt os igennem 9 fantastiske steder i Danmark. Masser af smuk natur, masser af fantastiske attraktioner, og så de her kroer og hoteller, hvor vi bare er blevet behandlet som... konger i vores eget kongerige. Og Danmark er jo et skønt land at rejse i. Altså, det har jo været en fornøjelse at se Danmark på den her måde, på den her årstid. Det er virkelig, virkelig dejligt. Fuldstændig. Jeg kan kun opfordre alle til at pakke bilen med kæresten, hunden, konen, elskeren, børnene, whatever. Og så bare ud og komme afsted og besøge Danmark, fordi det er altså det smukkeste land i verden. Lige præcis. Men Thomas, så er der jo kun at spørge om, hvor går turen hen næste gang? Altså, nu kan vi jo starte med lige at tage tilbage til København, og så synes jeg, vi skal tage den derfra. Yes, sir.